cool! Hvor er I på vej hen? Til Ramachan? Ja, til Østerbro-parken. Vi skal se Basim og Thomas. Ja. Jeg ved ikke engang, hvem det er, så... Det er fedt. Ja! Kultur er for cool! Hvad glæder jeg mest til at se? Basim, ja. Hvorfor det? Fordi han er sej. Han er cool. Hvad glæder du dig mest til? At tale med værterne og se X-Factor-finalisterne. Så bussen større op. Halløjsa og rigtig live fra Ramachan. Det er X-Factor Special. Det er altså i aften kl. 20 på DR1, at der er X-Factor finale. Og igen i dag her i live fra Ramachan har jeg naturligvis en gæstevært. Og det er dig, Jesper. Hej. Velkommen til. Vil du ikke lige vinke til vores seere? Hej. Jeg er simpelthen så glad for at have dig med. Jeg har også glædet mig rigtig meget. Som Jesper har fortalt lidt tidligere, så har vi altså en overraskelse til alle jer derhjemme. I dag en musikalsk overraskelse. Så lad os nu, at publikum herinde skal give en kæmpe hånd, fordi han står lige ved siden af mig. Det er Basim! For ingen ord kan sige alt det, jeg føler indeni. Nu står du der og kigger væk, når jeg siger, tag mig tilbage. Hvad skal I lave nu? Vi går og vi venter på Jesper. Det er det rigtig godt. Tak fordi I Basim! Basim! Anders, kan du ikke lige tage billeder med? Hvor er I fra? Jeg sang, hvor kommer I fra? Jeg har lige Jeg tysker. Okay. Jeg havde det navn. Jeg får et billede på mig sammen. Du kan få et billede, du kan ikke få én billede, ja. Basim, kig. Okay, klar? Kigger derfra. Pas godt på hinanden. Opfør ordentligt, ikke noget ballade. Nej. Jeg gider ikke se på det. Hvad er det, du har fået? Basims autograf og et billede med ham også. Ja. Et billede med ham. Jeg var stod sådan. Nå. Og han rettede på vores bogstaver. Jeg kom til at sige én i billedet. Han har lyttet efter i skolen. Nu står du der og kigger væk, når jeg siger, tag mig tilbage. Hvad er det, jeg har fået? En autograf i Jesper. Jeg har ikke fået noget. Hvorfor ikke? Du var alt for bakken. Altså, jeg er slet ikke fan af dem. Jeg synes bare, det er luft. Han er altså et menneske, altså ikke et dyr. Jesper Basim. Tag mig tilbage.